Ja, godt nok fart på. Og op ad en ny. Ja. Jo. En ordentlig tur. Ja, det er der godt nok. Har du brug for at drikke lidt vand, eller hvad? Ah. Ja. Det er en ordentlig bakke, du. Den klarer du flot. Ja. Nej, det vil jeg ikke. Jo, kom nu. Nej, Det kan du da ellers godt klare. Og husk at bremse. Ja, sådan. Det er cyklen, der skal bremse. Det er ikke fødderne. På jorden. Det klarer du rigtig flot. Du kan sagtens klare det. Kom nu bare. Jeg tør ikke. Bare du har foden på bremsen. Foden op på bremsen. Nej, jeg vil gå. Skal du bare se her. Så må du gå, hvis du ikke kan klare det. Det er godt, du kan mærke, at du ikke tør. Det er jo fint nok. Så kan du sætte dig op igen. Så kommer jeg næsten ikke på en færge. På en færge? Okay. Hæld fødderne op på pedalerne, Willy. Brems med cyklen.